Venstrekantet parentes intro højrekantet parentes det hvad så? Træner du karate? Eller hvad? Nu skal du høre, hvorfor karate er fedt. Verse en højrekantet parentes karate er mega fedt. Hver gang du har været forbi, har du ondt over hele kroppen, over hele kroppen. Du bliver smidig som en kat, men kan ikke gå dagen efter. Og dine knogler kan du ikke længere mærke, men stoltheden indeni, den vokser stærkere, stærkere og stærkere. Chorus højrekantet parentes så træn med os, hvor sammenhold og sved flyder frit, sammenholder os ved, vi slider, vi kæmper, styrker krop og sind, i fællesskabets skær. Selvom at det gør nas af helvede til, smiler vi gennem tårer og slid, nas af helvede til, og tro højrekantet parentes karate mega fedt. 1. Skovbo Karate Klub. Vi ses hver onsdag kl. 18. Kl. 18, fade out, en højrekantet parentes.